YouTube. I dag vil jeg vise jer, hvordan man laver et sejt banner i VMan. Først jeg går ind her i New, og så tager I den i dens længde med 950, og den skal have en højde på 70. Så OK, kommer det der frem. Så vil jeg starte ved at male den sort, fordi det synes jeg det er sejt. Og så vil jeg tage tekst på. Der tager jeg så Lucida handwriting på, fordi den skrift kan jeg godt lide. Og så tager vi den her. Sådan. Så tager jeg sådan nogle her på her. Og det er her, så går jeg ind i Custom Shape Tool. Og ind i herinde i, og så tager jeg ind i Artistic Textures, hvis I vil. Den bruger jeg mange gange. Og jeg plejer at tage den her. Og så laver jeg lige farven om til rød. Den skal jo næsten være rød. Det passer nemlig rigtig godt. Nå, men så prøv at se godt efter. Så gør jeg sådan nogle her. Og det, fordi det siger faktisk, det giver lige lidt sådan et look til en banner, så det ser lidt sejt ud. Sådan, så kan I gøre alt muligt andet. Men det var egentlig en kort video, men hej hej.